Jeg hedder Bernd Andersen, og jeg står for arkitektrådgivningen i Saint-Gobain Danmark. Jeg har deltaget i en hel del ture og arrangementer med Meet to Build og lært dermed konceptet rigtig godt at kende og haft glæde af det i mange år. Jeg har valgt at blive en del af Meet to Build, fordi at det giver simpelthen mening for den måde, vi arbejder på, og gør, at der er en ro og en opmærksomhed omkring det budskab, vi rigtig gerne vil frem med vores motto er at make the world a better home. Det jeg får ud af det, er at deltage i Meet to Build fagligt. Det er simpelthen at få set en masse spændende arkitektur med nogle arkitekter. Vi får drøftet vores tekniske løsninger på byggematerialer og får dermed en masse sparring tilbage i firmaet, som vi kan gøre brug af. Det, der overrasker mig positivt ved at være med i Meet to Builds netværk, det er simpelthen den her ro, og der giver til at have en dialog i en hektisk hverdag, hvor folk altid har travlt optaget med mails og møder. Der er der et dialoggrundlag, som jeg ikke har mødt i andre sammenhænge i den her kontekst. Jeg har ikke deltaget i så mange andre netværk af den her karakter. Jeg har deltaget i mange konferencer og så videre, hvor det er de her kvarters kaffepauser og lidt frokost, man har tid til at netværke. Og det er egentlig ret begrænset i forhold til, hvad et arrangement som Meet to Build giver, hvor man rejser med folk og får lært dem at kende på en helt anden dybde og en helt anden måde. Den konkrete værdi, medlemskabet for Meet to Build for vores vedkommende har været af adskillige projekter, som man kan helt håndgribeligt gå i gang med at bearbejde. Og det er noget, der både skaber værdi for Saint-Gobain, men også for de arkitekter, vi taler med. Den aktivitet eller ting, der har gjort størst indtryk på mig, det har faktisk været at se noget arkitektur, som er one of a kind. Så på det personlige plan, så har det gjort stærkt indtryk på mig at kunne se det sammen med nogle rigtig dygtige, fagligt dygtige arkitekter og få fortolket oplevelsen af den vej. Jeg kunne godt tænke mig egentlig at sige til dem, der kunne tænke sig at overveje at være med, både for arkitekter, bygherrer og i særdeleshed leverandører, at der er et roligt dialoggrundlag, hvor at man ligesom får tid til at forklare sig og tale med hinanden, og i et meget professionelt struktureret setup, hvor at Meet to Build gentagne gange viser, at de formår at afvikle rejser og mindre arrangementer særdeles professionelt.